Jeg vil vise jer, hvordan man laver en båndhæl, som er strikket fra tåen op. Og det jeg har gjort her, det er, at jeg har strikket fra tåen, og den her er det, der svarer cirka til 39 i sko, og der er jeg så strikket 17 cm. Og nu skal jeg så begynde at lave udtagninger på fodens side. Og nu har jeg strikket mønster, og det er så på vristen. Så der, hvor jeg skal lave udtagninger, det er så på den anden side, det der bliver til hælens side. Og det jeg så gør her, det er, at jeg laver udtagning, og det gør jeg ved at strikke en ret. Og så laver jeg det, jeg kalder en venstre udtagning. Jeg samler lænken op, sætter den drejet op på venstre pind og strikker ind i den bagerste del af lænken. Og så strikker jeg over til den sidste maske af det, der bliver til foden. Jeg strikker hen til den sidste maske, og her laver jeg en højre udtagning. Jeg tager længden op, direkte op, og strikker ind i den forreste del af lænken. Nu har jeg så lavet udtagning i begge sider en gang. Det skal jeg gøre 8 gange, men på hver anden omgang. Det vil sige, at jeg strikker hen over vristens masker hver gang, og så laver jeg udtagning kun på hver anden omgang. Så jeg har 8 i alt. Nu har jeg så lavet 8 udtagninger i begge sider, her på fodens masker, og på hver anden omgang. Og her på sidste omgang har jeg så gjort det, at jeg har flyttet 2 masker, som egentlig hørte til vristens masker. Dem har jeg flyttet over på hælens masker i begge sider. Og det har jeg simpelthen gjort for at undgå et eventuelt hul mellem hæl og vrist senere. Det jeg så skal nu, det er, at nu skal jeg så begynde at lave nogle indtagninger her på hælen. Så det jeg gør nu, det er, at jeg strikker 33 masker her. Og nu de 2 masker her, som hører til vristen, dem strikker jeg lige i mønster her. Og så strikker jeg så i alt på den her størrelse, til størrelse 39, der strikker jeg så 33 masker hen. Sådan så jeg har 16 masker i den anden side. Jeg har strikket de her 33 masker og har 16 her i hvil. Så vender jeg. Så laver jeg en vendemaske, og det gør jeg ved at tage masken vrangløs af, stramme i strikketråden, så den kommer til at ligne et A. Og så strikker jeg så vrang. Og her strikker jeg 16 vrang. Sådan så jeg kommer over og have 16 masker i den anden side også. Det var 16 vrang, så har jeg 16 tilbage her. Så vender jeg. Laver igen en vendemaske. Tag masken vrangløs af, stramme, så den kommer til at ligne et A. Og så strikker jeg 15 ret over til den sidste vendemaske. Og så strikker jeg vendemasken ret sammen. Og så strikker jeg en ret. Og så vender jeg igen. Laver en vendemaske. Strikker vrang, fordi jeg er på vrangsiden. Strikker over til den sidste vendemaske, der var her. Nu er jeg kommet til vendemasken. Den strikker jeg vrang sammen. Og så strikker jeg en vrang. Og så vender jeg igen. Og det her, det gentager jeg. Sådan så jeg får færre masker på hver sin side af vendemaskerne. Og jeg gentager det indtil, at jeg har 10 masker i begge sider. Det vil sige, at jeg har 8 udtagning plus de 2 fra vristen.
Men jeg skal have 10 masker tilbage i begge sider. Nu har jeg så lavet vendestrik, sådan så jeg til sidst har 10 masker i begge sider. Sidste gang jeg vendte, det var så om til retsiden her. Og så, nu skal jeg så begynde at strikke de her masker sammen, sådan så dem vi tog ud til hæl bliver taget ind igen. Først tager jeg masken. Først så laver jeg en vendemaske her. Nu strikker jeg over til vendemasken i den anden side. Og nu er jeg ved vendemasken. Den strikker jeg ret sammen. Og så vender jeg. Den første maske her tager jeg vrang løs af med tråden foran arbejdet. Og så strammer jeg godt til. Og så nummer 2 maske strikker jeg ret, selvom at vi er over på vrangsiden. Og nu strikker jeg hen til en maske før vendemasken. Jeg har en maske før vendemasken. Den strikker jeg ret her. Og så strikker jeg vendemasken sammen. Og så vender jeg. Den første maske her tager jeg ret løs af med tråden bag ved arbejdet. Og så strikker jeg ret. Og jeg strikker over til en maske før det hul, der er mellem maskerne, der sidder i hvil, og der, hvor vi vendte sidste gang. Det vil sige, at jeg har en maske før mit hul. De 2 strikker jeg drejet ret sammen, og det gør jeg ved at tage dem af først, sætter dem drejet op på pinden og strikker ind i bagerste maske. Eller bagerste linke. Så vender jeg. Og den her tager jeg vrang løs af med tråden foran arbejdet og strikker den første ret. Nu strikker jeg vrang hen til 2 masker før det hul, der er. Jeg har 2 masker før mit hul. Jeg strikker første ret, og så strikker jeg de 2 vrang sammen. Strammer godt til, og så vender jeg. Det her, det gentager jeg med 2 drejet ret sammen på retsiden og 2 vrang sammen på vrangsiden, indtil jeg har 2 masker tilbage, de 2 jeg lånte fra vristen, i begge sider. Så har jeg lavet mine 8 indtagninger i begge sider, sådan så jeg kun har 2 masker tilbage i begge sider, og det er jo de 2 masker, jeg har lånt over for vristen. Så nu er jeg færdig med min hæl. Og det jeg så gør nu, det er, at nu strikker jeg rundt på alle masker, og så tager jeg de 2 lånte masker tilbage til vristen. Og så er jeg blevet færdig med min hæl og begyndt at strikke hele vejen rundt. Og her strikker jeg mønster over det hele nu. Og der vil I kunne se begge hele.